Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne sandal fra Ipanema. Jeg fandt en super smart sandal fyldt med ene forskellige hjerter inde i bunden, og en pink tårem her. Den er lige til at stikke i, nem at have med på sommerferien, hvis man skal ned til stranden. Meget, meget blød og fleksibel i sålerne, og lige husk på, at den er lidt lille i størrelsen. Hvis vi tager markeren til, så er der en masse forskellige skrift inde i sålerne her, så lidt forskellige og et meget sødt par. Har du lyst til at vide mere om sandalerne, så spørg mig eller kig forbi.